meget op i, at det, man er allerbedst til, det er også de opgaver, man skal udføre. Og det prøver vi at arbejde med i forhold til, hvilke ansvarsområder den enkelte medarbejder har. Vi har for nylig ansat, eller det er efterhånden over et års tid siden, vi har ansat Tine i en kommunikationsafdeling, kan vi kalde det. Og det var noget, vi valgte at gøre på et tidspunkt, hvor at Emil og jeg vurderede, at vi brugte alt for mange ressourcer på, på at tænke markedsføring og få det udført. Så vi valgte at etablere en markedsføringsafdeling, en kommunikationsafdeling, og fik Tine ansat. Altså, i bund og grund endte det ud med, at vi på det daværende tidspunkt ikke 100% lavede det, som vi mener, vi er bedst til, og det er at sælge og vurdere boliger. Og som Morten var lidt inde på, altså det her med at fordele arbejdsopgaverne, så man gør det, man er bedst til, det vægter ekstremt meget. Så det kan være meget atypisk for en ejendomsmæglerbutik af vores størrelse, at vi har Tine og en praktikant i markedsføringsafdelingen, det lyder lidt fornemt. Men det er simpelthen for at få uddelegeret de opgaver, der måtte være, så de er eksperter på de områder, så derfor skal de lave det, og så er vi eksperter på køb og salg af bolig, i hvert fald rådgivning om det, og det er så det, vi tager os af. Det er ikke ens betydning med, at vi ikke blander os i, hvilke ting, der skal udføres, men hele det store ansvar ligger ved Tine at få lavet en rigtig fin kommunikation for hovedsmidlerne. Det samme gør sig gældende, hvad angår papir- og sagsarbejde, hvor vi også har en mand, Søren Buch, som hjælper lidt til, at der er ro og orden på kontoret, og at alle sager, de kører snorlige. Da vi startede Aarhusmælerne, der var det jo selvfølgelig naturligt, at Emil og jeg, vi stod for alt, fra fremvisninger til købsaftaleudarbejdelse til sagsbehandling og markedsføring. Men i forbindelse med, at vi er blevet større og større og har fået solgt mange boliger, så har vi så også ansat Søren Buch i vores sagsbehandlerafdeling. Han har været i efterhånden mange år, eller 2,5 år, 3 år cirka, og han har fuldstændig alt ansvar for hele den sagsmæssige del af et salg. Vi kan se en kæmpe styrke i vores forretning i at have en enormt dygtig sagsbehandler ansat. Så snart vi har fået en bolig til salg, så har vi en gennemarbejdet arbejdsgang for overdelingen eller overleveringen af sagen til Søren Buch, således at han kan tage over på hele den administrative del af det. Så snart vi så har solgt boligen, så er der igen en gennemarbejdet proces for, at han tager over på hele sagsbehandlingsdelen ved at afslutte sagen. Den her for klar opdeling af arbejdsopgaverne synes vi styrker os i forhold til, at vi kan bruge vores tid og ressourcer bedst muligt i løbet af dagen, så vi kan få